nogle mørke steder. Har I forstået det? Ja, okay. Hanna, skal vi ikke gå over til det der hus, der ligger lige der? Jeg har hørt fra Gunnar, at der skulle være monstre der. Ej, Lola, det synes jeg ikke. Jeg synes heller, vi skal tage ned i grillen, eller vi skal tage ud og shoppe, eller en Matas, eller et eller andet. Ej, kom nu, helt ærligt! Hanna, skal vi ikke gå ind i kalenderen? Jeg vil gerne se, om der er et monster dernede. Nej, skal vi ikke lave noget andet? Der er PlayStation, DVD-afspiller derhen, og der er Blackshot og sådan noget. Nej, kom nu, vi skal derned. Det er jo bare en dukke.